Det her, det er en introduktionsvideo omkring jagt, omkring dummy, omkring playsport, omkring alle de her ting, som vi egentlig skal bruge til at lave en jagthund. Lulu er en jagthund, race, men hun skal absolut ikke bruges til jagt. Det vil sige, hun kommer aldrig ud på en rigtig jagt, hvor der bliver skudt en fasan og skal hente den. Det kommer ikke til at ske. Men hvad er det så lige præcis? Hvorfor er det så, hun skal lære de her ting? Lulu, hun kommer ikke til at blive trænet af mig i det her. Så det er slet ikke mig, I kommer til at se. Men betjener, der kommer til at lave det her. Og så er det højst sandsynligt mig, der kommer til at kommentere på videoerne, hvad det er, der sker, hvorfor der sker det, der sker, og hvor vi gerne vil hen med det. Sæt Lulu. Good dog. Så der holder hun i Bettina dummyen i begge ender, altså i begge sider. Og det er jo ikke sikkert, at Lulu gør det nu her, men hun har besluttet sig for at bruge to andre ord end de fleste andre. Normalt så bruger man apport. Det kan man også gøre. Men Bettina har valgt to andre ord. Et for, at hunden skal tabe dummyen, og et for, at hun skal slippe.